Hallo og velkommen til Clarks hjemmeværksted her. Og se, har vi John herovre. Står og skruer lidt. Hvad laver du? Lige pt. Jeg er i gang med at montere et lille rør til mit luftfilter. Fordi det kan ikke være der på grund af, at jeg har en for kort støddæmper, eller også er det bare en træls skue, der laver det på. Eller for stort luftfilter. Det er en forkert skue, det er. Det er godt nok. Ja. Yes. John er næsten færdig. Skal vi ikke over til vidunderen herovre i stedet for? Den er nemlig helt færdig nu. Udover lige mange lidt stikker selvfølgelig. Nu se med ny udstødning og farver. Skjolden er polet op, og vi har fået, jeg har endelig fået min speedometerplade i også, med GB kroner, kan vi se her. Også kroner i fronten, med klistermærker der. Her er systemet lavet sådan, at vi starter det hele her. Sådan det ude tænder. Det er på grund af, at der er reservetang på pt. Så kan jeg via herovre, her skifte til den anden, hvad det hedder, tændingskurve på statik-tænding. Så vi ser det også en diode, der markerer det. Jeg skal slå igen. Sådan herovre. Så må vi prøve at få den startet. Den starter selvfølgelig første hug. Det bliver sådan en skal. I omfru-starten her har været startet 2 gange før. Bare lige kort. Nu glæder vi til at komme ned og se, hvordan den virker nede til 30.000.